Goddag og velkommen til UsingTube. I dag skal vi kigge på et spil, der hedder Dragomon, og begynde en Let's Play-serie. Inden vi begynder, vil jeg gerne fortælle lidt om spillet. Monsters. Over 100 forskellige monster i spillet. Du kan både tæmme dem og træne dem, og så kan du bruge deres skills, og du kan også defeat dem for at få mere hunter level. Classes. Der er 4 forskellige classes i spillet. Der er Mercenaries, ikke bange for at stå på forreste række ude i krigen, og dele 80 damage med deres battle axes og deres great swords. Mages. Efter mange års disciplin og træning har disse spellcasters lært at tappe ind til kraften af elementerne, mens de straffer deres enemies med spells fra en afstand. Clerics. Når disse frelserne af hunterne ikke er i gang med at heale deres allies, er de mere end parate til at deal heavy damage med deres hammer og deres maces. Gouts. På nær afstand har de deres dual wield blades, på afstand har de deres rifler. De er hurtigt til at få arbejdet gjort med en masse damage, og hurtigt til at komme ud igen, uden at have taget noget. Hoballons. Små companions, som du laver i starten af spillet, hjælper dig både til quester i kamp. The World. Mange forskellige steder i Vyvia, og mange forskellige klimaer. Man kan også blive gift i spillet, men det tror jeg ikke, vi kommer til at kigge særlig meget ind på. Man kan både blive bøsse, og man kan blive lesbisk. Men lad os se at komme i gang.